ఇక్కడ నుంచొని చూడు కావాలి పద్దాకు పైకి ఎక్కొద్దు. అవు చూడు కెమెరా చూడు, ఎత్తుకుంటాను ఎత్తుకో కావాలద్దా చూడు. Det er igen sådan en helbredsøvelse, hvor Chaco her, han får lige lov at tjekke tænderne, og lige være sikker på, at alle sammen sidder, hvor de skal. Og nogle af jer kan måske se, at Søløven har sort emalje på tænderne. Dem af jer, der ikke kan se det, I kan få lov at komme over og se kranien herovre bagefter. Det er nemlig et af de eneste dyr, der har sort emalje, så det er altså ikke fordi, den har glemt at gå til tandlægen. Jeg tjekker næren. Det er blevet bedt om. Og så prøver man at give tegnet igen. Det er altså ikke sådan, at vi straffer vores dyr, hvis de gør noget forkert, så at sige. Man prøver at lave tegnet igen, og det virker stadig ikke, så prøver man bare at lave en helt anden øvelse. Så Søløven får stadigvæk lov at være med. Men den skal selvfølgelig heller ikke have nogen fisk, når ikke den gør det rigtigt. Så derfor så afslører den dens opmærksomhed og beder den om noget andet. Og så lykkes det altså at få en godbid alligevel. Vi goder primært med visling og sild og makrel, zoologisk have, nogle gange også blæksprutter, og selvfølgelig hvis vi kan komme nærmere af nogle andre fisk. Men primært de 3 typer der. Og ude i naturen vil de også æde de 3 typer fisk, plus de vil æde en masse andre typer også. Og hvis søløverne de jager ude i naturen, så er det jo selvfølgelig nogle levende fisk, og derfor skal man være rigtig hurtig og god til at vende sig hurtigt i vandet og så videre, for det gør fiskene jo altså også. Og når man er ude at jage, når man er en søløv, så bruger man cirka en times tid på det, og der svømmer man selv cirka 15-16 km væk fra kysten. Og så når man har jaget lidt i en times tid, så kommer man tilbage. I det her tilfælde med en dag. రింగ్ వేసుకుంది చూసావా రింగ్ కింద చూడు చూడు ఒకసారి చూడు. Så bliver man aldrig færdig med træning, og så ender det med at blive kedeligt. Og så er det også, hvis den har været ekstra dygtig, så nogle gange så får den lige nogle ekstra fisk, for ligesom at vise den, at det der, det var altså rigtig, rigtig godt gjort. Det var ikke bare flot, det var rigtig godt. Og nu kan man ikke have måde igen. Det er forskelligt, hvad for nogle øvelser Søløven er. Du kan se, at den her, den manøvrerer altså rundt på lidt af måde, den anden Søløven gjorde. Den skal lige holde øje med, hvad Sarko beder den om. Men den har tjek på det hele alligevel. Nu kan vi se, om vi skal få bolden op. Det er godt. Ja, kaliforniske søløver, det er også ofte dem, der bliver brugt i cirkus, og I kan jo godt se, hvor bolden her. Det er nu egentlig ikke, fordi de har lyst til at være et cirkus, men igen, det er en rigtig god øvelse, fordi søløven får brugt en masse muskler, den skal tænke sig om, og den skal virkelig bruge dens balance. Så på den måde, så er det altså okay at lave sådan en øvelse her, som også stimulerer lidt dens tankegang med, hvad skal jeg nu gøre for, at den her bold bliver hængende på næsen af mig. Og jeg vil sige, det er altså ikke hver gang, det lykkes i første omgang, og så prøver man selvfølgelig bare en gang til. చూడు ఏమి